Drenge og piger, i dag så spiller vi Roblox i Varus, ikke også? Og så vi kommer til vi skiftes hver game, mig og min bedste ven. Og han har aldrig spillet Varus på en computer før, så lad os håbe, han ikke dør. Milas, vi skal nok lige give lidt mere plads til musen. Og så trykker du på M. Og så... Drenge og piger, han er faktisk virkelig dårlig. Som du kan se, han er faktisk virkelig dårlig, de der. Han er der! Han er der! Mila! Nå, okay, han bruger et paintball. Mila, du kan godt dræbe ham. Du kan godt dræbe ham. Det er bare for hurtigt! Men vi skiftes hver gang, drenge, og vi gør det der ham lige der, okay? Ja, det er ham. Du skal ikke leve. Ja, du kan bevæge dig, men jeg tror måske, du kan bruge dem her. Prøv det. Ja, du kan også godt bruge dem. Dem, som du sagde, der var lettere. A little bit older. A little bit older. A little bit older. Ja, jeg ramte ham, guys. Jeg ramte ham. Men så skal du bare se mig 5-0 hinanden, som Mila sagde mod. Jeg sagde lige nej, det er Mila, så jeg sagde lige igen. Okay, den gang så sagde jeg ikke. Okay, men drengen bliver han snart om Mila, okay? Og han er rigtig dårlig. Burde de åndvægt også stå og spørge mig? Det er min tur, bro. Det var mig smag om mit lov med det. Altså, jeg hader det her. Det var mig rå ved det. Nå, du er bare dårlig, Mila. Siger du bare, jeg har aldrig spillet skidt på computer. Han er bare dårlig, drenge. Det er min mors. Det er min mors! Hvad forstår du ikke det? Men det er min mors. Lad være. Jeg viser mine penge hver eneste runde, drenge og piger, okay? Strode. Hvem du Strode? Ja, men hvorfor tror du? Strode betyder strode. Du sagde Sprode. Nej, jeg sagde strode. Okay, drenge og piger. Like, hvis hun sagde Strode, og subscribe, hvis hun sagde Strode. Nej, Strode. Strode. Bare nej, hvis vi sagde sådan noget. Far vil lave en video, så please lad være, man tager op, okay? En Roblox-video i dag. Jeg kommer til at dræbe mig af Sonic. Nå, men nu føler jeg faktisk lidt dårligt for Sonic. Hvad er det med avatar? Prøv at se hans avatar. Jeg har aldrig set sådan en der avatar. Bare så I ved det, han er bedre end mig. Ja, nu ser begge det var, at vi spiller på. Nu ser på controller og sådan noget. Nok. Måske er det. Hvordan kan du det der? Hvordan er jeg en træner? Ja, jeg er også rigtig dårlig, men ikke så dårlig som... Ja, Strode. Ja. Strode. Det er min Strode. Hvad laver han her? Ham der, han er lidt ligesom mig. Må jeg prøve at nakke ham? Nej. Wow. Come on. Ellers er du ikke min ven, så jeg ikke må. Hvorfor er du så hjemme med mig, hvis du ikke er min? Det ved jeg ikke. Hvordan får du muligheden at flyve? Hvordan flyver du? Og han strutter dig. Nej, det værd, bro. Hvad med den? Jeg skal bare gøre sådan her, så laver sådan noget, hacker. Upsi. Hvis jeg ikke aner på noget sådan noget. Nej, jeg er så dum. Men jeg ser den mærkelige blik, som jeg har lært, okay? Ja. Altså, I skal bare vide, at han bliver sniper lige der, det skal jeg bare lige vide. Nej, det var ikke en sniper. Han har en granat, Milas. Det var en granat. Og du dør nu. Imagine hvis han er faktisk clutcher. Nå, jeg tager en HP. Imagine hvis jeg clutcher. Okay, nu kender det der. Jeg tabte min mus, drenge og piger.
tager din strude. Hvad er det for noget? Det betyder lidt, det betyder. Jeg tog bare en gang, okay. Han teabagger mig lige. Så i det, han teabagger mig. Nå, nu er det rent faktisk, at jeg går tør. Nu er det, går tør. Du struder den. Tyverne. Okay, jeg skal nok med sige det. Bare lige en sidste gang. Strude. Bo, han har dårlig aim på. Dog, han kan faktisk ramme noget. Det har man ikke troet om. Subscribe, hvis I vil have flere, subscribe, hvis I vil have flere Roblox-videoer. Og rivals, husk det. Husk, at I ikke ved noget om gravene. Ja, det her er ikke engang min rigtige account, drenge, okay, så jeg spiller nok lidt. Så okay, det er ikke engang min rigtige account. Vi kommer nok til at lave en video i dag. Okay, Det er min tur, din bonus tur. ja, vi kommer til at Okay, spille 4 games, for vi har spillet 2. Vi skal spille 4 games, ja. Jeg skal lære at styre den her ordentligt. Det er easy. Så går jeg ind på plan. Vi kommer til at spille 4 runder, og vi har spillet 2, ikke også? Ja, vi har spillet 2. Ja. Karl, hvad slider du på? Hvad? Hvad slider du på? Q? Ja, hvordan vidste du det? Jeg ved ikke, jeg trykker bare sådan noget. Vi lærte med croucher også med Q. Vi laver en video, mor. Har vi set med Mila styr på, når han skal hjem? Hvornår skal vi hjem, Mila? Det ved jeg ikke. Skal vi bare sige hans tekst igen? Ja. Okay, vi skal bare have tekst igen. Måske have et Hører du forbi den her? Drenge, kan I huske at lave en subscribe? Og husk at like, hvis I godt vil se sådan her gameplay igen for mig. Og på 10 subscribers, Så så laver jeg jo en livestream. Subscribe. Jeg siger det lige på engelsk. When I have 10 subscribers, okay, I'm gonna do a live stream. So subscribe and like. Subscribe and like. Jeg ramte ham! A little bit older. A little. Hvor meget ramte du ham for? 62. 50, lige hvor jeg ramte for 100 på en eller anden måde. En par gange, jeg kan ikke spille. Der er et par spille computer, hvor jeg spiller på telefon. Husk, du kan jo også godt bruge dem her. Det er sådan her. Ja, men... ja, det kommer til at være svært. Ja, som I kan se, jeg kan ikke spille. Efter den her runde, så slutter videoen desværre, guys. Nej. Vi skal spille lidt til game. Lad være med til men hvem spiller game, så skal jeg spille endnu et game. Jeg healer. For jeg gider ikke spille efter den her. Det er sådan en lort. Lad være med at gå ud og spille, bro. Please, ja. Jeg var slet ikke i hvert fald drenge og piger. Selvom det var. Hvad var den løb? Lad være med at trykke på Windows. Du trykker på Windows. Du skal ikke vise, hvor jeg bor. Jeg vil ikke blive kidnappet. Christian kommer til at kidnappe mig. Musen er der stadigvæk. Musen peger på, hvor du skal skyde, Milas. Musen peger på, hvor du skal skyde. Du
Dun, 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 dun. Musen peger på, hvor du skal skrive. Er du andre med det, hvis jeg får lov? Okay, drenge og piger. Nu skal jeg spille Get Off. Det bliver sidste runde for i dag. Ja, baby. Ja, men jeg har 20 keys. Jeg har 20 keys, jeg prøver lige, om jeg godt vil have herovre. Skal jeg måske købe flashbang? Nej. Jeg gemmer op til Satcho. Nej, nu kan jeg gemme op til Satcho. 35 for Satcho. Nej, det er værd. Det er bare værd. Det er bare værd. Det er bare værd. Men jeg skal spille. Men jeg ved godt, hvad du vil have. Ved dig. Jeg skal spille. Kom her til Mars, man skal spille det værd. Jamen, du ved godt, hvilken bane du vil have. Ja, men så. Han hedder altså ikke Gavle i virkeligheden. I virkeligheden er han faktisk Marucci. Det er den hedder, han hedder Marucci. Det er løgn. Ej. Ja, danke. Det var nok ikke, hvad han siger. Hun er værd. Drenge og piger, hvis jeg dør nu, så er det for grund af, at han smækker mig i hovedet, okay? Nej. Jo, han smækker mig i hovedet, drenge og piger. Han smækker mig, vi bruger ham. Jeg bruger den der kamp. Jeg giver... Bruger det nu værd, Mila. Du får mig til at dø. Du får mig til at dø. Det er din. Nej, det var der. Det var bare vundet. Det var din spil på. Jeg ved godt, det var. Du ramte mig sådan 3 gange. Du er nu værd, Mila. Okay. Guldbar. Gavle, han... 10 HP, nej, se, 10 HP. Det er fordi Gavle, han er en hacker. Bare sådan ved. Hvordan? Hvis jeg var en hacker, så burde du også godt kunne hacks. Men så vil du også godt have hacks imens. På grund af, hver gang du spiller, så hænger en rød ved keyboardet. Og på hvis jeg har hacks, så vil du også godt have brugt hacks. Kan du bøger nu? Imagine hvis jeg ikke dør. Imagine hvis jeg ikke dør. Nej, jeg var så tæt. Han kun 3 gange mere dag, den bedste. Han var 23. Ja, du var 20. Ja, han er 3 mere liv end mig. Men jeg får se nu. Jeg kan record. Jeg kan også record på min... Jeg kan også record her. I will have a look, 1 pound fish. Very, very cheap. 1 pound fish. 6 more, 5 more, 1 pound fish. Bro, Han er 2 liv. Ja, lige den der gang sådan Lego-unger faktisk kunne se en teleporteret tilbage bag. Så jeg kan teleportere tilbage, ja. Det er bare mit lag. Jeg lagger bare lige sådan for 1 sekund eller sådan lidt andet. Og jeg er super dårlig. Lad være med det der, Milas. Hvor høj på det? Hvad er sådan en flæskesteg? Nej, hvordan ramte det der? Jeg kunne ikke engang se, om det ramte. Nej, det går du ikke. Har du det der? Jeg så lå. Granaten ramte den faktisk, så. Drenge og piger, hvis jeg clutcher, subscribe. Hvis jeg vinder den her runde, så skal I subscribe. I don't care. Det tror jeg ikke, de kommer til. Nice. Omtræk faktisk. Gør det. Han healer sikkert snart, hvis du ikke. Han er slå. Brug stykke nakker ham lige op. Hvis han vinder nu, ikke? Så skal I huske at slå ham i hovedet. Du mener hverken subscribe? Men hvis han er ikke hans base der. Jeg ved, han vil ændre hans plan. Jeg ramte. Tommelfinger. Vi har tommelfinger. Hvor kom han fra? Hvor kom han fra? Man kan nu du. Okay, der. Drenge og piger.
Vi ses i næste video. Bye bye. Ja, bye bye. Yeah.